Hej og velkommen tilbage til Røgvenner-rapporten. Vi er færdige med at være på sommerferie nu, og vi har jo været på den store scene til forlejrebål på landslejr, og I har måske set det live og vil gerne gense det. Det kan I få lov til her, for vi har lavet et sammenklip af alle de Røgvenner-rapporten live-indslag, der var. Se med her. Udover at være en FDF'er, så har jeg også en YouTube-kanal, som nogle af jer måske kender. Den hedder Røgvenner-rapporten. Er Røgvenner-rapporten? Nej, Sonja, ikke Røgvenner-rapporten. Jeg tror, jeg glemte mit høreapparat. Ja, det tror jeg vist også. Og her på landslejren, der vil jeg gerne køre noget, der hedder Røgvenner-rapporten live. Velkommen til Røgvenner-rapporten live. Det er sådan, at det var meningen, at dronning Margrethe, hun faktisk skulle komme og hilse på alle os FDF'ere. Men hun har simpelthen ikke haft tid. Så derfor, så tænker jeg lige, at vi kunne skrive et brev til hende. Vil I være med til det? Okay. Jamen, Sonja, vil du så ikke hjælpe mig? Jo, det vil jeg, Benjamin. Fordi jeg tænker, at de skal være med til det derude. Ja, jeg løber herud. Så hvis du går derud, og så finder 10 ord, så skriver jeg dem ned. Lave noget Røgvenner-rapporten med mig? Jo. Så lad os tage noget Røgvenner-rapporten live. Hvad? Men du bliver lige nødt til at forklare mig, hvad er Røgvenner-rapporten? Og de går fuld grønt, og I skal længere frem. Længere frem. En YouTube-kanal. Så alle jer derude, I kan subscribe til. Aha. Subscribe til Røgvenner-rapporten på YouTube. I kan, hvis I ser nogen derude med Røgvenner-rapporten klistermærker på, så kan I scanne deres QR-kode. Og så kommer I direkte ind, så I kan abonnere på vores kanal. Det vil gøre os mega glade. Vi lægger rigtig meget arbejde i at lave en masse FDF-videoer. IQ-kode, hvad er det? Røgvenner-rapporten! Ja. Hvis det er svært at stave, så er der sikkert en leder, der kan hjælpe en med at stave til det. QR! Men jeg er klar. Ja. Jamen, så lad os køre noget interview, tænker jeg. De gav grønt, og I skal længere frem. Tættere sammen. Okay, jamen, jeg har nogle spørgsmål til dig, Skipper. Ja. For det første, så vil jeg gerne spørge dig, hvor gammel du er. Hvor gammel er jeg? Hvor gammel er jeg? Ja, altså, jeg startede med at sejle som helt lille baby. Jeg tror ikke, min mor og far kunne lide mig, så jeg røg hurtigt på et skib. Jeg kan huske stormen i 58. Så jeg ved det ikke. En gang deropad. Ja. Jeg holder aldrig fødselsdag. Så bliver man ikke ældre. Det er smart. Det er jo et trick, I også kan bruge derude. Velkommen til
Den mystiske jungle! Hej, ja. Hej! Velkommen! Ja, velkommen ombord på det gode skib Margrethe. Vi skal en tur til drømmenes land. Og det næste spørgsmål, jeg har til dig i det her interview, skipper, det er... Hvad er din yndlingsfarve? Min yndlingsfarve? Ej, den er jo nem. Den er jo blå som havet. Ej, det giver mig. Der er jo ikke noget bedre, end at stå på et skib og bare se vand, så langt øjet rækker. Blå er en af de flotteste farver. Det er fedt. Det er jo ligesom FDF-skjorten. Ja, det er det nemlig. Så er vi alle sammen din yndlingsfarve? Det er I. Fedt. Det er dejligt at se så mange blå skjorter her rundt omkring. Det føles helt, som man kan sejle ud. Så det næste, jeg vil spørge dig om, skipper, det er, hvad er din yndlingsis? Det er jo spørgsmålet, alle har ventet på svar på. Min yndlingsis. Ja, det er et godt spørgsmål. Den er jo nem. Den er jo også nem. Det er en isbåd. En isbåd. Er der nogen af jer, der har yndlingsisen isbåd? Den mærkelige jungle, I skal trække længere over og tage dig sammen, og I må ikke sætte jer ned endnu. Altså, det er det tætteste, jeg kommer på mit liv. Det er jo en isbåd. Så når jeg kan sidde der med isbåden og bare, så er det ligesom at sejle. Så jeg får mange isbåde, når jeg er inde på land. Det gør du? Ja. Hvilket dyr hader du så allermest? Hvilket dyr hader jeg allermest? Ja. Åh. Der er jo heldigvis ikke så mange dyr ude på vandet. Så længere over. Jeg ved ikke, om jeg hader nogle dyr. Jo, ej, jeg har et enkelt dyr, jeg hader. Landkrabberne. Ej, dem kan jeg ikke holde ud. De skal ture og komme ud på havet og nyde vinden i håret og se vand, så langt øjet rækker. Det er godt, at der ikke er nogen landkrabber her. Er der nogen landkrabber her? Der er jo ikke nogen landkrabber her. De er alle sammen stedet og bor på det gode skib Margrethe. Så de tør alle sammen godt sejle med os mod drømmenes land. Det er dejligt, de er så modige. Og velkommen til den mystiske jungle. Vi er lige i gang med et interview med skipper her. Og det næste spørgsmål, det er, at hvis du skulle have tre ting med på en øde ø, hvad skulle det så være, skipper? Tæller min papegøje. Ja, det kan vi godt sige. Den vil jeg have med. Så vil jeg også... Jeg skal have Siri med. Du skal have Siri med? Jeg skal have Siri med. Hun laver alle de gode beregninger for mig. Og en kikkert. Så det må være papegøje, kikkert og Siri. Gode ting. Gode ting. Så tror jeg kan klare mig på en øde ø. Og hvilken tandpasta bruger du? Tandpasta? Ja. Jeg bruger da ikke tandpasta. Der findes da ikke tandpasta på havet. Hvad gør du så, når du skal børste tænder? Men har du aldrig set sådan noget blæretang? Velkommen til K9. Det var godt, I kom. Sådan en god gang blæretang. Den kan man lige køre igennem tænderne. Og så er der helt rent. Er der nogen af jer andre, der børster tænder med tang? Der er nogen, der børster tænder med tang derude blandt. Det er også sundt. Du skal prøve det. Jamen, det vil jeg gå hjem og gøre. Nå, men hvad er det modigste, du har gjort egentlig, Skipper? Det modigste, jeg har gjort, det tror jeg var at gøre Amelia til ekspeditionschef. Det krævede meget mod i starten, og hun er en dygtig pige. Vil du gerne selv kunne bestemme lidt mere? Ja, men Amelia får også at vide, når hun gør noget forkert. Åh, det er jo godt. Men hun er dygtig, hun gør det godt, men det krævede meget mod i starten. Ja, så har jeg et sidste spørgsmål til dig. Synes du ikke, at vi skal høre en sang fra vores sømandsband nu? Jo, det er fantastisk sømandsband. Jeg har faktisk noget mere, jeg godt kunne tænke mig at lave. Hvad er det, Alberte? Jamen, jeg har jo Røgvenderrapporten live. Nå? Velkommen til Røgvenderrapporten live. Jamen, det vi skal i dag, det er, jeg ved ikke, om nogen af jer har set det, men på vores YouTube-kanal, der ligger der en video, som hedder 10 Facts. Og det her, det er lidt i samme stil med. Det her, det er fem ting, der gør en til den sejeste på landslejr. Og
det vil jeg egentlig gå i gang med. Men hvis I ikke har set videoen, så synes jeg, at I skal gå ind og se den efter lejrbål. Og hvis I slet ikke subscriber, så husk lige at gå ind og trykke på subscribe-knappen. Det vil gøre os mega glade. Sidst jeg sagde det her på scenen, der fik vi 40 nye subscribere. Og det kan godt blive endnu vildere. Så gå ind og abonner. Men vi starter bare med 5 ting, der kan gøre en til den sejeste på landslejr. Den første ting, det er, og det ved jeg, at seniorerne de dyrker rigtig meget, det er, at man skal helst være lidt ulækker. Så hvis man har fedtet hår og har en meget, meget skarp lejrlugt, så er man bare helt perfekt til landslejr. Det næste, som man skal have, som der også er rigtig, rigtig mange, der går med for at være seje, det er sådan nogle friluftsbukser, som jeg bøger. Det gør I en mega sej. Og jamen, jeg viser jer bare lige noget. Vent lige. Ej, ja, jeg har faktisk alle tingene til at blive sej lige her. Så jeg har en lugt af røg her. Det er rimelig skarp lejrlugt. Så har jeg noget madolie til at gøre håret lidt ekstra fedtet. Og så har jeg lavet sådan et fjeldrevenskilt, for det kan godt være ret dyrt at købe sådan nogle friluftsbukser. Så klistrer man dem bare lige på. Så har man ret nemme og seje friluftsbukser. Så er der en pløk, fordi hvis man har en pløk i lommen, så kan man altid lige hjælpe nogen med lige at fikse deres telt, hvis det er ved at flyve væk i storm. Og man kan også lige spille pløk. Det ved jeg, der er mange, der også godt kan lide, især senior, ikke også? Jeg tror også godt, de kan lide det hos de gådefulde grotter. Er det rigtigt? Og de kan lide det hos den bullerne vulkan. Og de kan godt lide det hos den glitrende kyst. Og hvad med og de kan lide det. Ja, den uendelige ørken elsker at spille pløk. Det næste, man skal have, det er en citronmål til deling. Fordi hvis man deler, så bliver man mega populær i FDF. Og det sidste, man skal have, det er det sejeste af det hele. Et røgvenner-rapporten-mærke. Og det kan man se, hvordan man tager på vores YouTube-kanal. Men det her sejhedskit, det synes jeg, der er en af jer, der skal have. Så den, der klapper allerhøjst, får det her kit. Hejja! Og velkommen til Ny Tolstrup! Og Sankt Jens her! Send det videre til ham, der står op der. Jeg har faktisk også et lille indslag, jeg gerne lige vil vise. Hvad er det? Røgvenner-rapporten live. Ej, det lyder hyggeligt. Hej og velkommen til Røgvenner-rapporten live. I dag der skal vi have en lille konkurrence. Så jeg vil gerne se, om der er nogle frivillige. Jeg ro på, hun skal bare bruge et par stykker. Jeg to. Kom vi med herop. Okay, hvis I bare lige stiller jer her. Sådan en i hver side. Her og her. Ja, fedt. Kan det passe, vi kan sige velkommen til Aril Brønderup. Og FDF Havdrup. Okay, det der skal ske nu, det er, at nu får pigerne en foldekop hver. Og velkommen og til Greno! Så får de lige noget vand i her. Må jeg give bare hurtigere fremad? Og så det der skal ske nu, det er, at pigerne de skal gurle nogle marsalejersange, og så skal I prøve at gætte dem. Og alle jer herover, hvad hedder du? Katrine. Alle jer herover, I hæpper på Katrine. I er på hendes hold. Så I skal prøve at gætte, hvad for en sang Katrine hun prøver at nynne. Det er fra Mars og Leier. Og I herover, I er med, hvad hedder du? Karoline. I er med Karoline. Så I skal prøve at gætte, hvad det er Karoline hun prøver at gurle.
Og velkommen til vejlekredsene. Og vi starter med Karoline, så hvis du bare trækker ind hernede. Nej. Nej. Okay. Skal bare gå i gang? Ja. Hvad er det for tank? Der bliver råbt, nu går solen sin vej, og det er helt rigtigt. Woo! Det var okay, godt, det der. Okay, så får vi herover. Velkommen til Ny Tolstrup. Og Sankt Jørgens et eller andet. Sankt Jørgenbjerg. I råber bare, hvis I kan det. Der bliver råbt, alle skal synge. Det var rigtigt! Så kører vi herovre ved Karoline igen. Velkommen til vejlekredsene, og så jer med det røde skilt, I skal holde lidt ude, ellers kan jeg ikke se det. Ej, nu spytter hun. Karoline spytter på scenen. Ja. Tinglev, hej med jer. Ej, hun kan slet ikke. Vi går videre. I er gode, lige må rykke tættere på. Hvad råbte de? Musen har de været. Og de kan hele sangen der. Det er fedt. Ja, du prøver lige med den der igen. Ja, det er rigtigt. Så prøver vi lige en med herovre. Velkommen til Nordals. I skal komme længere fremad. Og man må godt tage farten på, og ja, I må sætte jer ned. Ja, det er rigtigt, det er, jeg kører i min lille bil. Og den sidste herover. Jeg synes egentlig, begge fire har klaret det ret godt. Hvad synes I? Så giver vi dem sådan et her, et røgvælderrapporten mærke. Værsgo. Og værsgo. Og så klap lige ordentligt af dem, altså. Okay, nu vil jeg gerne prøve noget med alle sammen. Fordi jeg har jo den her YouTube-kanal, der hedder Røgvælderrapporten. Som I alle sammen meget gerne må gå ind og abonnere på. Nu har vi rundet 500 subscribers, og vi vil gerne have endnu flere. Hvis vi får 1000 subscribers i løbet af landslejren, så sker der noget helt sindssygt på vores YouTube-kanal. Det lover vi. Men det vi skal nu, det er, at vi skal filme en lille video, hvor I alle sammen skal råbe. Og det I skal råbe, det er, at I skal råbe Røgvenner-rapporten, okay? Ja. Så vi tester det lige inden. Jeg peger på jer, så råber I Røgvenner-rapporten. Er vi klar til det? Okay, mega fedt. Det prøver vi at filme. Er vi klar? Mega fedt. Mange tak. Det var alt fra Røgvenner-rapporten live. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I ikke allerede gør det, så gå lige ned og tryk på subscribe-knappen. Og så like også lige den her video, hvis I synes, det var mega fedt. Så kan det være, at vi kommer på scenen til Seniorfestival. Nå, men hej!